busserne står ved holdeplads med motorerne i gang. Kølebilernes dieselmotorer drøner op om bjerglejrene. Hydratiske maskiner hyler og hyne, lygter og tågne, går skibene sejler. Alle uger tikker, tikker tak, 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 tik, tak, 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 tik, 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 tak, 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 tik, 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 tak, tak, tik, tak, tik, tak, tik, tak, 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 tik, tak, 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 lange tak. Kapitalet desperat, atomkraftværker glider, glider, storindustrien spreder gift, skorstenerne sluger luften ud af menneskets lunger, storby slummen biler, selvudrydelsen steder, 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 steder. Talk to you.